Jeg er lige faldet over en stol her, kan jeg se en WeCam Zenith. Og det, der er specielt ved den, det er, at den fylder ikke noget, når du ser den sådan her. Så den er jo nem at have i magasin eller bil, eller hvor du nu måtte have den. Jeg prøver, om jeg kan slå den op. Det er jo altid en øvelse at slå sådan en op her. Det nok lykkes det sidste. Se, at det er en 7-positionsstol. Og jeg kan lige sige dig, hvad den vejer. 4,6 kilo. Og der står, at den kan tage 120 kilo. Det vil sige, at jeg kan jo sætte mig og spise chokolade mange dage. Og det, der er specielt ved den her stol, det er, at hvis du har lyst til, at du skal have benene lagt op, så gør du sådan her. Og så strækker du bare dine ben. Så. Det kan jo ikke være bedre selv på de store hoteller. Og så er det bare at slå den her ned, så. Øj, hvor dejligt. Kan man få en Tom Collins? Eller en Mojito?